Med filmen Kidnappet introducerede Palladium i 1935 noget nyt i tiden. En barnestjerne. Lille Connie. Det var instruktørparet Alice Fredericks og Unge Lau, der havde ladet sig inspirere af udlandets barnestjerner, som solgte mange biografbilletter. For eksempel Shirley Temple i USA. I Kidnappet er Arthur Jensen og Ib Schønberg de gode, der skal passe på lille Connie. Er det meningen, vi skal køre morgenklimastik? Arthur Jensen og Ib Schønberg blev kaldt tonefilmens fyrbi. De bor i et kolonihavehus, men for at være klar til hurtig udrykning, hvis der skulle komme gangstere, har de bygget huset på en stor lastbil. Lille Connie blev hele Danmarks kæledægge. I de følgende 5 år fortsatte hun filmarbejdet, men alderen sætter en naturlig grænse for at være barnestjerne.